Nu har vi fornøjelsen af at vise jer Tobii Dynavox's helt egen browser, TD Browse. Den fungerer meget simpelt med få funktioner. Der er 2 modes, man kan arbejde i. Det ene det er, at man kan scrolle. Nu hvis I holder øje med knappen her, som får en blå ring rundt om, så kan jeg skifte mellem at scrolle og klikke. Og sætter jeg den til at scrolle. Så alt hvad jeg skal gøre er at kigge nedad. Jeg behøver ikke at kigge i nærheden af knappen, jeg kan bare kigge nedad på siden. Så ruller den nedad. Og det samme, når jeg skal op. Og hvis jeg så lige ruller helt op i toppen, skifter til klik, så kigger jeg på den store bagdys, som får en orange farve. Så klikker jeg på farveprikken, og så åbner der info om den store bagdys. Kigger op på forsiden, hvis jeg vil tilbage, og kigger på den blå prik. Og så er jeg tilbage på forsiden. Hvis jeg så kigger op mod adresselinjen, altså op i det gråsorte område, sådan, så kan I se, så forstørrer det sig op, og så kan jeg gå frem og tilbage på siden og refreshe siden. Jeg kan også åbne et tastatur og lave søgninger og skrive adresser. Jeg kan sågar forstørre internetsider, så ikonerne bliver større, visningen bliver større i det hele taget. Så simpelt fungerer TD Browse.